i fællesskabet, det er så klart, fordi det er 170 unge på din alder, som alle sammen har en passion for lige det her, vi er i. Og når alle synes, det er så fedt at være her, jamen, så bliver det også bare fedt, og vi får dannet et rigtig, rigtig flot, godt fællesskab, som vi er rigtig, rigtig glade for. Jeg valgte at gå på efterskole, fordi der er et helt specielt fællesskab på efterskolen. Det der med, at man bor så mange sammen tæt på hinanden og sådan noget, det synes jeg er fedt. Og alle kan lide at gå her, og alle har det godt og er glade for deres linjer. Så jeg vil sige, det er sådan, altså man bliver bare mega glad af at være her. Det er sådan en mega god stemning med masser af fællesskab. Især efter for eksempel en gymnastikopvisning, så kan stemningen godt være sådan helt, hvad kalder man det, elektrisk. Så det, der mærker man virkelig, hvad fællesskabet vil sige på en efterskole. Bare efter første uge, så tror jeg, at man kendte 90% af alle dem, der gik her, og man snakkede med dem alle sammen. Nu snakker jeg med alle, der går på hele skolen. Man får et virkelig godt bånd her, og det bliver ærgerligt, når det engang er slut. Først så er vi en efterskole med 170 elever, og vi er en linjeefterskole, det vil sige, at eleverne vælger også efter den linje, de nu er interesseret i. Vi har fodbolddrenge, fodboldpiger, håndbolddrenge, håndboldpiger, vi har musik, og så har vi gymnastikrytme og gymnastikspring. Og de elever, der vælger balle, det er egentlig nogen, der rigtig gerne vil en af de her linjer. Udover at de selvfølgelig også skal have det boglige med, og den sociale oplevelse i at være på efterskole og udvikle sig. Så er vi grundet Vikoldsk skole, og det vil sige, at vi tror på fortællingen, og vi tror på demokratiet. Vi tror på dannelsen af de unge mennesker. Godmorgen! Godmorgen! Jeg vil godt starte med at sige tak for dagen i går. Og det vil vi jo gerne have, det spejler igennem sådan den hverdag, vi har på skolen her. Tempo skiftet på, hver gang I rammer gulv. Jeg har vandt håndboldlinjen, og det har jeg gjort, fordi jeg har spillet rigtig meget håndbold i løbet af mit liv. Og så ved jeg, at de er meget sådan seriøse med håndbolden herude, så det er helt sikkert derfor, jeg valgte det. Men Martin skal kun gå frem, hvis Daniel lægger pres. Jeg har valgt fodboldlinjen. Vi træner 4 gange om ugen og kamp 1 gang om ugen. Jeg spiller nu sådan rimelig meget på anden hold, og der er 3 hold, så niveauet passer mig fint. Jeg har valgt rytmelinjen, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg har lavet gymnastik hele mit år, hele mit liv hedder det, og det her det giver mig så mange udfordringer. Jeg lærer en masse og rigtig gode gymnastiktrænere, så det er jeg rigtig glad for. Jeg gør ikke så meget med min krop, den går ikke nogen steder hen, den bliver i samme, men det er mine ben, der rykker mig op og ned. Lige nu der er rytmelinjen i gang med at øve en serie, vi skal med til vores opvisning. Og de er i gang med at lave ret på den. Vi har rytmelinjen har en lille del i serien for sig selv, og så resten af pigerne på skolen laver noget andet imens. Jeg har altid gået til spring. Jeg har altid synes det var sjovt, og man lærer utrolig meget mere, end man ville gøre, hvis du var i en forening. Fordi du har så meget undervisning i så små grupper, at det er meget individuel undervisning også. Så du lærer rigtig meget af det, når jeg har det 4-5 gange om ugen i halvanden time. Altså jeg er ved musik, fordi det siger mig meget. Jeg elsker musik, og så har jeg spillet guitar. Og så tænker jeg, at det kunne være helt fedt at komme på musikken her og møde en masse andre unge mennesker, som også har den samme sådan, ja, passion som en selv. Vi prøver at skabe en hverdag, hvor der er plads til, at man kan blive udfordret. Der er plads til, at man ligesom kan prøve at udfolde sit talent. Der er mulighed for at undersøge de hjørner, som man gerne vil blive bedre til. Det handler om, det igen lave de her en-mod-en-situationer inde på kanterne og kunne isolere jeres modspillere. Man behøver ikke at være eliteudøver for at komme her til sin sport eller sin musik. Men jeg skal altid være klar på det her. Ja. Men bare man rykker sig fra der, hvor man starter, og ligesom har en udvikling, det synes vi er helt vildt vigtigt. Og det er meget på linjerne lige nu, jeg siger, eller mener lige med det. Men på den boglige front, der skal man også rykke sig. Jeg svarer særspares ven. For det alt andet lige, så er det hele pakken, vi gør enormt ud af, at de skal have med herfra. Har jemand von uns das gesehen, oder wie war es? Jeg synes faktisk, vi har nogle rigtig gode undervisere i de forskellige linjer, i de forskellige fag. Men vi er også rigtig gode lærere, som forstår
efterskolelivet, som forstår efterskolemiljøet, som forstår at, både at trøste og skubbe til folk, samle folk op, men også, også udfordre vores elever, så de, sådan, så de får lidt ud af det, så nogle gange lige prøver at træde et skridt videre. Kan jeg øve dig på i aften? Eller er det for fint? Jeg har lært mig selv at kende på efterskole, hvad jeg kan holde til, hvad jeg er god til, hvad der lige er min spidskompetence. På håndbold der vil jeg helt sikkert være blevet bedre. Det kan jeg også tage med mig, når jeg kommer tilbage til min gamle klub. Altså, nogle nye ting, man kan. Jeg har ikke altid været en af de bedste til at springe. Jeg har været en af de dårlige til at springe, hvis man kan sige det sådan. Og så efter jeg kom herop, så er jeg faktisk begyndt at blive en af de rigtig gode springere. Alle de her gymnastiktimer, det er selvfølgelig plus i rygsækken. Og en hel masse fede oplevelser, som jeg ikke ville være foruden. Jeg er mere bestemt på, hvad jeg vil efter skolen, og jeg er blevet bedre til at snakke med mennesker, end jeg var før. Og alle de venner, man får, alt det, man oplever. Sådan, altså, jeg kan virkelig godt mærke, at det her det er de fedeste år i ens liv.